Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbær som min kanal. Velkommen til. Jeg sidder inde på sofaen, og Kirsten kommer lige. Klik, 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 klik. Jeg sidder inde på sofaen og undersøger en pakke, som Kirsten har bestilt til mig. Og hvem er Kirsten? Det her det er Kirsten. Det her det er Kirsten. Kirsten, hun har bestilt en pakke til mig. Og så sidder vi inde på sofaen, mig og hende er ved at frisere, og sådan, vi sidder og laver nogle forskellige ting og sager. Sidder og ser noget YouTube. Vi skal støtte op om de andre. Og hvad sker der så? Jo, så sidder jeg og kigger på min telefon, fordi så tænker jeg, at jeg vil lige se, hvordan det går med en pakke, som Kirsten har bestilt til mig. Og den pakke står der så og bliver leveret i dag. Og så tænker jeg, det bliver nok engang sent, det. Så kan jeg lige høre, der er sådan en eller anden... Og så skrammel, skrammel, skrummel, skrummel, og bang. Og så kørte den igen. Til det løb næsten som varevogn. Nå, så tænkte jeg egentlig ikke mere over det, at det kunne jo godt have været til mig. Det tænker jeg sådan set ikke rigtig over. Men. Min julegave fra Kirsten, den er kommet. Så vi bytter lige hunden herude med en rimelig stor pakke. Sådan en stue. Jeg skal lige se. Sådan en stue en her. Den har nemlig fået en masse på den anden side, hvor jeg tænker, det gider simpelthen ikke bruge min tid på at åbne. Så det her, det er måske det smarteste og praktiste. Skal. Så sådan her, og så stille og roligt, ikke noget med at skære for dybt. For den her pakke her har jeg virkelig glædet mig til. Kan jeg lige så godt sige, som det er. Så jeg kommer lige op og står, tror jeg. Så ved jeg ikke, om jeg er uden for billedet, men det er der ikke noget ved. I har set mit ansigt, I ved, hvordan jeg ser ud. Det her. Det kunne godt være, at jeg skulle tage den ned fra bordet af, men nu har jeg i hvert fald set, at jeg åbner den, ikke også? Der er en... Sådan en her. Sådan en stor, sort, rund tingest. Og i den her tingest her, der skulle gerne være 7 forskellige baggrunde. Sådan noget som en sort baggrund, en hvid baggrund. Også kaldt en soft, en bouncer og en reflektor, og en, det kommer så i flere forskellige farver. En grøn skærm og mange andre ting er der i den her fantastiske tingest her. Så den glæder mig til at se, hvordan det er. Så har jeg købt sådan en lille fin en her også. Nej, hvad skal jeg bruge den til? Jamen, jeg skal da bruge den til at justere mit lys. Og jeg har købt sådan en her også. Nej, den er godt nok fin. Nej, ja, den er mega fin. Det er en flot en. Og så har jeg købt sådan en her. Nej, den er godt nok også fin. Nej, den er godt nok... Nej, den er fin. Den er godt nok fin. Nej. Så tak til Kirsten for julegaven. Det er simpelthen bare fantastisk. Men det vigtigste er det hele, det der! Altså, sæt sammen med den her, ikke? Jeg glæder mig meget til at få det her åbnet op og få sat gang i det. Og se, hvordan overledes det kommer til at shine. Fordi hvis du ikke ved det, så er det her en softbox. Det her, det er en grid. Og det her, det er simpelthen lige en lampe. Videolight. Jeg sidder og kigger på nogle forskellige nogen, og så vidt jeg kan komme frem til, så er der nogen, de er slet ikke stærke nok til at... Det er en 90'er. Der er en 120'er og en 70'er, og jeg kiggede på 120'eren, men den lys, jeg så havde kigget på, kunne måske slet ikke lyse den op, og så tænkte jeg, okay, hvor stor en softbox har jeg egentlig brug for. Og den softbox, jeg så måske har brug for, måske slet ikke, behøver sikkert være 120 lang, men måske kunne nøjes med at være 90 lang. Så længe den bare har det der store, runde noget, som giver det her bløde skær på os. Så det her, det er godt nok, det er det er spændende. Jeg tror også, at jeg kan bruge det i forhold til billeder. Jo, og det tror jeg, det bliver mega fedt. Og så er der sådan nogle her, der kan gøre Kirsten meget bange, tænker jeg. Så den venter jeg lige med, til når hun kan løbe sin vej. Ej, mand. Og så kan jeg så se, at de har ovenikøbet lagt et ekstra stykke pap, for at hvis man skulle vælge at flække den deroppe i toppen, så flækker man den hen over tapen. Så respekt til det. Respekt for dem. Hvis man nu valgte at tage en skarpkniv og lige ligge ned og sådan... Så der ligger sådan et ekstra stykke beskyttelsespap. Så hvis man skulle vælge at bruge en kniv, så vil der ikke ske noget. Og jeg kan så se, at grunden til, at de har gjort det, er fordi, at kassen er ikke sluttet ordentligt til. Men det er fuldstændig lige meget, jeg har fået det, og jeg er gået og ventet på det længe. Tak at være Kirsten, så har jeg fået julegave.
som jeg bare synes, at det er mega fedt. Så det var mig, der åbnede den her julegave her, fordi den her, den glæder mig godt nok meget til. Nå, men der er allerede en remote control i, eller hvad? What's inside? Ja, okay. Der er simpelthen allerede remote control. Det var det, jeg var kommet frem til. Det var der ikke med den her, men det var der så åbenbart alligevel. Ej, den har jeg godt nok glædet mig meget til. Nu har jeg lyst til at pakke den ud. Men det vil jeg ikke gøre nu. Jeg vil bare lige åbne den her kasse, og så sige julegave fra Kirsten. Okay, cool. Tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Woohoo! For dævlen er... Det er fej. Det er fej, mand. Tak for hjælpen, og tak for glædelig jul, Kirsten Bane. Du var så sød, lille buff, der er du, Kirsten Bane. Ikke ind i grøn skærm. Nej, der var ind i grøn skærm. Det er ikke din skyld, bare rolig, Kirsten. Det er ikke alting, der er din skyld, men det kunne det godt være, men det er det ikke. Vel? Så chill ud. Det er du i klaphattens egen skyld. Ikke ind i min grøn skærm, mand. Hvad tænker du på? Har du fuldstændig til at knække? Sådan der. Så har der grøn skærm styr på os. Woohoo! Nej, vi skal også slukke. Jeg har travlt med så meget andet.